Hallo igen, YouTube, og velkommen til den 26. episode af Hardcore Minecraft. Det er mig, der er Magnus, og i sidste episode fik vi lige knaldt nogle flere dyr, og fik bygget de sidste bunkerhjuler, der nu skulle bruges. Ja. Og det var rigtigt, vi har jo masse her. Forhåbentlig er det nok. Jeg ved det ikke helt, men det håber vi på. Den der gider ikke. Og jeg har lige hurtigt off-cam flyttet det her, fordi det hang i, så der kun var to blokke høj. Og det var ikke særlig pænt. Og så løb jeg tør for træ, så jeg er lige begyndt at fælde noget af alt det der overgud, jeg har stående. Sådan der. Vi kan lige så godt lave en diamond axe, fordi den er lidt hurtigere, og den kan jeg sgu holde lidt længere. Det var jeg kan lige så godt fjerne den helt. Og så i denne episode vil jeg så sætte sider på huset, kan man kalde det. Og gulv, hvis vi kan nå så meget. Men de her 26, måske også 27, vil jeg bygge på huset. Fordi nu... Åh, lags back, sorry. Nu synes jeg, at nu skal vi til at have et ordentligt hus. Det der, det er ikke særlig meget værd, nemlig. Jeg fælder lidt det her, sådan. Det kommer nemlig gulv, det koster en del. Og hvis der ikke er nok plads her, så selvfølgelig så laver vi en ekstra etage. Ej vel, ej. Jeg ved godt, det er snud, men vi gider altså ikke regn. Det er lækker en smule ekstra. Men vi kan lige starte med gulv, det synes jeg sgu. Sådan der. Fjerner lige de her fakler. Og vores væg, den virker dejligt, det her i sidste episode, så var der en spejler, der prøvede at kravle over. Det kunne den ikke. Så det virker jo lige præcis, som det skal. Nå. Og det gulv, jeg vil lave, det er ternet. Ja, tak. Bum, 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 bum. Så er det der. Og så skal du ellers bare lave det sådan her. Og det er ud af oakwood og birchwood. Fordi det synes jeg, det er sådan en fin kombination. Jeg ville have taget grantræ, sportswood, eller hvad det hedder. Men der er ikke lige nogen, hvad hedder det, snowbiome tæt på os. Så det blev lige oakwood og birchwood. Jeg kan lige vise, hvordan det kommer til at se ud. Se, det kommer til at se sådan der ud. Lidt ligesom et bord, kan man kalde det. Nå. Og der ligger to link i beskrivelsen. Der er et link til min vens kanal. Det er Mads Fertix. Og et link til mit texterpack. Og hvis I ser GXP Gaming, så kan I også bare gå ind og finde linket der. Der er rigtig mange, der spiller med det. Og det gør, hvad hedder det? Det gør Mads også, min ven der. Han spiller også med det, fordi det der default texture pack, det er bare nej, det er grimt. Det her, det er meget, meget pænere. Rigtig pænere. Det er sådan noget, du bare tænker, åh, yes. Og I må lige bære over, hvis jeg siger meget det er fordi, ja, det er sådan lidt, ja, nogle gange svært at snakke om, hvad man... Eller, ja, overhovedet, hvad man skal snakke om. Og hvis jeg kan finde på at mumle lidt eller sådan noget, så... Ja, det kan jeg nok også lige overholde, overbære, overkomme. I don't give a fuck. Men det er sådan her, hele gulvet kommer til at se ud. Jeg kan også gøre sådan her. Jeg ved ikke, om det går hurtigere. Så den får store hop hele tiden. Hapse. Bum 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 bum. Og det her det her gulv, det er også lidt eller en kopi fra GXP Gamings. Hvis I har set nogle af hans single let's plays, så er det også noget her lignende gulv, han har. Det er bare ud af, hvad hedder det, selve træ, hvad hedder det, blokken. Men det har jeg ikke lige overskud
til. Det koster en del. Det har vi. Det faktisk alle de huse, jeg har bygget inde på server og i singleplayer, de har den her slags gulv. Det er forskelligt, hvad der er for noget træ, men det er den her slags, jeg bruger. Videoerne er stadig kun 10 minutter, fordi Bandicam, hvis du downloader det gratis, så kan du optage i 10 minutter. Men det er jo også fint, i forhold til hvis du downloader Fraps gratis, så koster det, eller så kan du kun optage i 30 sekunder. Hvad hedder det, Bandicam her, den reagerer på, lige så snart du løber tør for tid, så giver den lidt ordentligt doing, og så har jeg bare sådan, hvad hedder det, lille folder, der står åben og siger, du kan ikke optage mere end 10 minutter, medmindre du køber det. Så det er fint nok. Og selvfølgelig gå ind og like og subscribe Mads' kanal. Og I må rigtig gerne gøre mig rigtig, rigtig glad også. Og gå ind og like og comment og subscribe de videoer og min kanal. Det vil være rigtig dejligt, og det hjælper min kanal meget. Lige nu i den her episode 26, så har jeg 8 eller 9 subscribers lige nu. Og det er rigtig dejligt, at dem, som der ser mine, hvad hedder det, videoer lige nu, jeg synes det er, og dem, som der subscriber mig lige nu, jeg synes, I er nogle dejlige mennesker. I er helt vildt søde. Og hvis I også opretter, eller begynder at optage, så vil jeg selvfølgelig også subscribe jer. I er de bedste venner, man kan få. Og jeg vil ikke vælge nogen ud, som der er de allerbedste. Fordi det vil være lidt ondt at sige, du er god, det er du ikke. Det er ikke særlig sødt, kan man sige. Jeg synes bare, I er alle dem, der subscriber for mig, I er bare dejlige. Nogle dejlige mennesker, I er. Jeg tror lige, vi kan nå at lægge det sidste gulv her, inden episoden er inden jeg stopper episoden. Fordi jeg kan se, vi er allerede 3 minutter, så stopper vi. Cirka, jeg har et lille ur ved siden af mig. Men hvis den lige stopper et sekund eller sådan noget før, så giver det bare et lille hak. Fordi det var ikke sådan, den Bandicam her, den reagerer ikke lige 10 sekunder ekstra. Nej, det er 10.00. Ikke andet. Og det er jo fint nok, at den ikke lige tager 2 minutter mere, eller 2,5 sekunder eller sådan noget. Det kunne Fraps nemlig godt finde på. Du kunne højst optage 30 sekunder, men den kunne nemt stoppe optagelsen, hvis der var gået 5 sekunder. Så det her, det bliver jo dejligt, og jeg elsker det her slags skuld. Det er så dejligt at kigge på. Og nu løb jeg selvfølgelig tør for Oakwood. Jeg tror, jeg har en lille smule ind i chesten. Jeg vil rigtig gerne lige gøre det sidste her, så vi skynder os så meget vi kan. Så i næste episode sætter vi vægge, og jeg koger lige noget glas. til næste episode. Ja, det var ikke så langt vi nåede. Vi er næsten færdige. Jeg gør lige de sidste små huller her færdige til næste episode. Og laver noget glas og hakker lidt mere træ. Så jeg vil bare sige hej hej, ha' det godt. Tak fordi I så mig. Bye. Bye bye. Bye.